Hej Ulrik. Hej. Vi skal møde Viborg i de kommende kvartfinaler. Hvad er taktikken til at knække dem? Jamen, jeg tror på, at vi skal holde fast i nogle af de ting, som har virket rigtig godt for os i de seneste 4 kampe. Det har jo blandt andet været at spille med et meget højt tempo, altså have fart i kontrafasen og lægge et stort tryk i angrebsdelen. Derudover kommer vi ikke udenom, at hvis man skal slå Viborg, så skal man spille med en stor mængde fysik, både forsvarsmæssigt og angrebs. De har været hårdt ramt på ressourcerne. Er det en del af din plan, at vi kan måske knække dem lidt på det sidste i kampen? Jamen altså, Viborg, det er et rigtig godt hold, uanset om hvem de stiller med. Lad os nu se, hvad de får mobiliseret til en kvartfinal, og så kigger vi på det. Men det er da klart, at man har altid et øje på, hvad det kommer med. Ressourcemæssigt er vi også lidt ramt, så lad os se, hvordan det kommer til at se ud på dagen. Så er vi alle sammen meget kloge, men altså ingen tvivl om en kvartfinal. Der er man nødt til at lægge et hårdt pres på modstanderen, også fysisk, og så er det spændende at se, hvem der står stærkest. Et forsigtigt bud på et resultat i den første kvartfinale? Jamen, jeg tror på, at vi trækker os ud med en sejr på et par mål eller 3, og det bliver benhårdt og meget, meget, meget intenst, så vi glæder os.